Ungdomsårene er en ekstremt formativ periode i livet, med mange fysiske, psykiske og sociale forandringer af både krop og hjerne. De fleste forandringer af hjernen sker i perioden fra pubertetens start ind til cirka midt i 20'erne. Men ikke alt ændres. For eksempel ændres hjernens samlede størrelse, og antallet af nerveceller er ikke meget i perioden. Men hvad sker der så? Hjerneskanninger har vist, at forholdet mellem hjernens grå og hvide substans forandres. Der kommer mere af den hvide og mindre af den grå substans. Den grå substans består af nerveceller. Og den hvide er myelin, der isolerer nervecellerne. Igennem ungdomsårene sker der en forøgelse af mængden af myelin i hjernen. Denne øgede myelinisering får de elektriske signaler til at løbe hurtigere og mere effektivt. Overførslen af signalerne finder sted i synapserne. I ungdomsårene sker der en reduktion i antallet af synapser, således at de synapser, der bruges ofte, bevares og styrkes, hvorimod de, som bruges sjældent eller slet ikke, fjernes. Hjernen bliver altså mere specialiseret og skarp, men kun inden for de områder, man bruger tid på. Det er mulighedernes vindue, use it og lose it. Forandringerne sker især i tre områder. Præfrontal cortex, center for logisk tænkning og planlægning, limbiske system, især amygdala og hypotalamus, regulering af følelser og hormoner. Corpus callosum, forbindelsen mellem de to hjernehalvdele. Unges adfærd kan nogle gange virke irriterende og uforståelig. Men adfærden er for det meste bare et udtryk for en helt normal og nødvendig proces, for at hjernen kan omformes og tilpasses voksenlivet. Idé og animation af Anne-Louise Bergstrøm.